I starten vil vi fortælle jer, hvordan man skyder med burpil. Den her røde en, det er altid vigtigt, at den er herude. Hvis den kommer herind på, så smører man den her røde en. Det har en af mine venner gjort. Nu har vi så forsøgt at reparere pilen. Nu vil jeg vise jer, hvordan man skyder med burpil. Ja, det bliver sådan som nogenlunde. Ligesom med den anden måde, man kan skyde på, så må den røde ikke gå herned på det hvide rør, som vi har lavet buen ud af. Det skal også være heroppe, når man skyder sådan her. Og nu vil jeg prøve at vise jer, hvordan man skyder på den her måde. Hvor godt man egentlig kan sigte med burpil. Denne film blev lavet af Mik Østergaard og Emil Kokbæk.